What? What? En crit 56? 56% crit, bro! Hej så sammen. I dag har vi tid til at lave den længe ventede video herinde fra Raylife. I har virkelig skrevet, at I virkelig godt kunne lide den her sag. Og det er mega glad for. Jeg er ked af, at der ikke kom en video, at der ikke kom noget Raylife på det sidste. Men jeg var lige på noget, jeg skulle lige hjem som far, jeg kunne ikke rigtig optage over ved ham og sådan noget. Og ja, jeg kunne ikke lige komme over som mor lige i den weekend her, så jeg havde lige optaget nogle skrivesvideoer, som de ikke var så populære blandt jer. Jeg skal nok lade være med at optage så meget dem i fremtiden, hvis I ikke kan lide dem. Altså selvfølgelig, der var ikke nogen dårlige kommentarer om det, men jeg fik bare ikke så mange visninger som alle de andre, så det antyder, at I ikke så gerne vil se det. Jeg helvede til Raid Life, men så laver vi selvfølgelig nogle flere Raid Life videoer. Hvis vi allerede nu kan lide den video, så må mange spille live i den video, eftersom at vi ramte 80 likes eller sådan noget andet på sidste video. Jeg tror, vi skal prøve at ramme 70 likes på den her video. Tryk op på, at vi kan... Altså, vi ramte 80 likes på sidste. Jeg tror godt, vi prøver, at vi kan lave... Eller ramme 70 likes, fordi at, det tror jeg sgu godt, vi kan. Men vi skal simpelthen sidde den der. Jeg har planlagt en del til den her video. Der er sket meget. For det første, så har jeg købt Overlord. Som man kan se ud siden. Og... Det var rabat her i weekenden. Der er stadig rabat lige når I ser den her video, når jeg optager den her video. Men der er ikke rabat når I ser den her video. Det er nemlig i morgen mandag I ser den her video, så der er ikke rabat mere. Men jeg regner med at købe Immortal her senere i dag, så altså så der er altså fordi man får nemlig sådan en boss, og det tænker jeg at vi skal faktisk flække en boss i den her video her. Og tænker jeg også at så har en boss til hver video eller sådan et eller andet, hvor man kan og vi så kan prøve at nakke den boss der, så få et eller andet godt ud det. Men det er fordi jeg kan tage mit overlord-kit om 30 minutter, så jeg vil lige have overlord-kittet og så kører jeg Immortal bagefter. Men jeg tænker vi kan starte med noget her, fordi at der er en, I kender ham nok, han hedder Jonas BV5. Han er sgu en ret flink gut, han har samlet en masse keystemmer, 27 cash keys, 3 spawner keys og 2 tricks keys. Så vi skal lige starte med at lave sådan en lille case opening til at starte med. Og nu skal vi se hvad vi får. Vi skal faktisk lægge en boss og lige have ham lidt sammen med nogen fra min faction. Så det bliver ret nice. Nu skal jeg huske ikke at klikke F3, fordi ellers så tror jeg der er nogen der bliver rimelig sure på mig. Men vi starter med de her cash keys sammen. Så vi siger 3.000, BUM. Okay, vi fik 10.000, 10.000, det er ret mange penge. Det er okay, det er okay. Vi prøver igen, BUM, 5.000. Okay, det går nedad, men jeg tror godt vi kan 25.000, det er max. Øj, hvor godt, nemt, og vi fik godt nok også kun 3.000 der, men det gør ikke noget, fordi vi fik 25.000. Anden 10.000 igen, altså hvis vi får 10.000 og 25.000, det er altså de bedste. Så hvis vi lige får en 5.000, okay, hvis vi får en 25.000 mere nu, bum. 500, jeg tror sgu det er det dårligste, det var ikke så heldigt. 5.000 dollars, det er altså ret mange penge herinde alligevel. Selvfølgelig ikke så mange, det er lidt penge. Og 10.000, 100, okay, 100 det er det dårligste indtil videre. 5.000. 500, 100, nej, kom så, 100 igen, nej, krydsfinger, nu får vi jackpotten, eller fanden, der det bedste, der er 3, 2, 1, pum, 1.000, det er ikke det bedste, kan man ikke gøre sådan, nej, okay, det går godt, ej, hvad er det for noget, come on, det er scam, come on, okay, 25.000, vi er oppe på 136k nu, det er ret mange penge, bum, Okay. Vi er oppe på 167.000, det er ret mange penge. Vi tænker, at vi skal prøve at åbne nogle trickskeys, så tager vi spawnerkeysene til sidst. Eller skal vi tage, spawnerkeys først, fordi jeg tænker, at trickskeys, der kan du få nogle bedre ting. Så vi har 3, 2, 1, bum. Fik en grisespawner, jeg tror, det er den dårligste spawner, du godt nok kan få. Men altså, en spawner, tænker jeg. Så vi siger 3, 2, 1, bum. Skeleton spawner, den er altså også okay. 3, 2, 1, nu. Curve spawner, den er altså også god nok, tror jeg. Jeg tror altså, de er nogle okay spawners, vi har fået. Vi kan lige kigge heads her. Jeg er faktisk kommet i et okay højt mob level. Jeg er kommet i mob level 4, det er måske ikke så højt, som alle andre herinde. Men det, jeg synes, det er okay højt. Ja, force spawner, den er sgu da højt op i det her rank. Ting her. Vi fik ingen for, vi fik en K. Ja, okay. Vi fik ikke så gode spawners, men det er lige meget. Men vi skal åbne nogle trickskeys her, fordi man kan få noget godt armor. Jeg havde noget bedre armor her, men jeg døde lige før, så det er ikke så godt. Jeg rådede meget ned i power. Men det gør ikke noget, så jeg fik lige noget gear af en god ven, der hedder Dankedrengen. Så tusind tak til ham. Men vi skal lige sige 3, 2, 1, og så åbner vi den her trickski. 3, 2, 1, bum. Okay. Det er meget dårligt, tror jeg.
En af, jeg ved ikke om det. Jo, det er sikkert godt, fordi man ikke kan komme netter nu. Men det er ikke så godt. Så vi siger 3, 2, 1. Vi skal vel gerne have noget armor. 3, 2, 1. Bum. Rest chest plate. Og det fik vi simpelthen. Oj, oj, oj. Den er altså god. Den er altså god. Den er altså virkelig. Hvor vi lige skulle starte se her, så kan vi lige lægge den ind der. Men jeg har sådan en flyo boss her. Flyo boss. Jeg ved ikke, om vi skal gemme den til den næste video. Eller om vi skal, fordi jeg ved, at der er nogle andre, der har nogle bosses herinde, så jeg tænker, så har vi også lidt til næste video, hvor vi kan skrive det. Men vi skriver lige, ved I 10 kroner, er I klar? Han er med min faction, han er lederen af den, så altså, nu skal vi tage flæk de her bosses her, fordi at, vi skriver lige F home. Nej, vi har ikke noget home, vi skal skrive home. Hvad er det, home base, og så den til, tror jeg. Ja, godt nok. Sådan der, så hopper vi derovre. Bum, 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 bum. Sådan der. Bum. 10 kroner. Skal vi flække de der bosser er nede i. Okay, godt nok. Nu håber vi lige, at han kommer dernede der og smadrer her. Jeg vil ikke vise så meget her. Lige nu. Går han på Taliban, lol? Hvad fanden? Er vi ved at blive raided? Nej, hvad? Sådan der, så er vi klar til at flække de bosser. V 10 kroner, er vi klar? Klar? Tag hans fjæs, okay, det var en, der var lige, var inde i vores base her, man. Men han faktisk skulle lige hjælpe, det gjorde han sgu. Er vi klar? Åh, 1500 dollars? What? Det er jo mange penge for et hoved, jo. Easy. Sådan der. Okay, vi skal lige gøre klar. Hvordan gør man? Okay, okay, jeg tror, han sætter den her. Okay, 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 okay. Nu skal vi flække. Nu skal vi flække. Nu skal vi flække. Okay, okay. Det her, det kan vi godt. Det er nemt. Det er nemt. Jeg tror sagt, vi skal have. Jeg ved ikke, hvad det er for en boss, der er. Jeg tror, det er Immortal-bossen. Eller den der boss, der kommer med. What? 10 kroner, han er low, jo. Og den får bare el, den her boss her. Den får bare el. Den får bare alt. Ej, nu blev vi ramt. Det var ikke så heldigt. Det var ikke så heldigt. Okay. Og jeg kan bare få crit ved at flyve på den her nemt. Ignite. Jeg ved ikke, hvad Ignite gør. Jo, det sætter ild til dem. Gør den ikke det? Jamen, vi skal bare... Jeg butterfly clear lige nu. Og nu kommer lige... Nu får vi lige noget assistance fra en af vores gode mates. Elkonan. Men vi skal lige se, om vi lige kan få flækket den her boss her. Oj, nu kommer den til at gå i F5. Sådan her. Nu skal vi lige få se her. Skal lige prøve at se her, kan vi flække den, kan vi flække den, og vi fik den, og vi fik 16 emeralder, nej, hvor var det uheldigt, nej, hvor var det uheldigt, nej, hvor var det uheldigt, EC, jeg tror jeg har nogle golden apples, eller i min slash pv her, jeg tror jeg har nogle golden apples lige til at få noget heal her, rip det drop, jo, jeg har også en. Eller jeg ved ikke om LQ har. Jeg tror LQ har en. Jo, han står med der. Jeg ved ikke. Ellers så kan vi. Jeg tror godt vi kan tage den anden der. Den her boss her, hvis det der ikke er nok gameplay den der. Men jeg tror at det er nok udfordring. Jeg ved det ikke. Vi må lige se. Okay, nu er der sådan en flag boss. Det er altså en. Det er den bedste boss. Den går faktisk for 185 kroner. Men den her weekend der fik man den gratis, hvis du købte drank. Oj shit, den skader den der. Den er altså meget aggressiv lige nu. Jeg tror lige vi skal bruge sådan en golden apple her, som vi ikke helt bliver flækket eller et eller andet. Jeg tror lige vi skal hamre lidt til den her. Jeg tror vi godt vi kan stå heroppe og hamre helt til den. Eller vi kan også gå ned her og så bare elde den helt vildt her. Ja, den får mega meget el lige nu. Den får mega meget el. Kan vi lige, ja, ja, ja. Den blev bare, okay, den var, den skader lidt. Den skader lidt, den skader lidt. Vi kan gå op i sort skills. Kan vi lige se her om vi lige kan få flækket den. Det tror godt, jeg tror de har sådan mega meget liv. Det må de jo have, siden at vi kan sådan tage så langt at dræbe dem her. Lad os lige se ham. Om vi lige kan få dem her. Ej, jeg får dem lige i hånden. Jeg har ikke jævlig klikket lidt til. Oj, what, vi fik nogle gode ting her. Flyer sword, crit bow og nogle flyer boots. What, det er jo sygt. Det er det virkelig, det er et flyer sword, en crit bow og en flyer boots. Wow, det er sejt. Det er sejt, det er sejt. Han kan lige få dem her, så han lige kan se det. Jeg kan også lige få de her emeralder her. Jeg tror faktisk godt, at vi kan tage min boss her, for så bliver det sådan en rigtig boss-video. Jeg tror, jeg har også en her.
FCF. Jeg har også en. Er I klar? Er I klar? Er I klar? Ja, 3. 3, 2, 1. Bum! Sådan, så er vi i gang, så er vi i gang. Så er vi i gang, så er vi i gang med bossen, så er vi i gang. Det første drop var legende. Ja, det var sygt nice. Det var sygt godt jo. Altså det der flyer sort der. Det der flyer booster, de var faktisk også gode, hvad det her giver. Det giver kun protection 12. What? Og det havde protection 17. What? Okay, nu skal vi se her. Jeg tror også, det var et rigtig godt det drop, det der vi fik. Nu har jeg lige en, der købte Overlords Grando. Nice. Skal vi se, mit arm broke? Nej, det gør det ikke. Godt nok, jeg skal lige være 100% sikker. Hvorfor er det med for slåenes? For vi har slåenes så der. Det er jo ikke særlig godt. Okay, nu skal vi prøve at se. Kan vi ikke lige flække den? Jeg tror godt, vi kan. Ej, det er altså... Det var et sygt drop, vi fik før. Det var virkelig sygt. Oj, hvad er det, vi får her? Oj, nu så jeg ikke lige, jeg fik. Oj, okay, jeg fik lige noget her. Det var Flyo Hemlet og Flyo Boots. Flyo Boots. LQ. Der var sådan en bog, var det ikke det? Var det ikke bogen? Var det ikke bogen? Var der ikke også... jeg skal lige se. What? En crit 56? 56% crit bog! What? Det er jo sygt! Klip på et svært med denne crit bog for at sætte på sværet. Og dobbelt skade, når de rammer... 56% crit? Det giver 6, det er 56% chance for, at det giver crit. Det er så sygt. What, den ligger lige i EC. Jeg tror lige, at det her, så kan han få de her booster, som han fik fra sin egen boss. Det var altså ret sygt. Det var et ret sygt drop, det der. 56%. Og så kan det var altså ret sygt. Jeg tror, at jeg gemmer det, så skal jeg lige have måske et Immortal svært, eller et eller andet svært, der er lidt bedre end et Overlord svært, for jeg gider ikke helt ikke spille den der crit bomb. Jeg tænker, at vi går til Warp P-Heads. Og så skal vi lige prøve at sælge det her hoved her. Fordi at det går også for ret mange penge her. Altså hvis vi lige siger 3, 2, 1, bum, sådan solgt. Og vi har altså fået rigtig mange penge i den her video her. Det er altså, vi er gået fra hvad? 5k eller sådan noget til 169k. Det er altså virkelig mange penge her på serveren. Og hvis man skal slags VIP shop, så kan man altså købe, vi kan faktisk købe en Blaze spawner lige nu. Jeg ved godt ikke, om der er nogen på faction, der kan sætte det, det tror jeg, der er. Men jeg ved det ikke rigtigt. Jeg går ud fra, der er. Men ellers så kommer vi nok snart op i det. Hvis ikke lige, at jeg sidder og spiller Raid Life fan på Day Life. Det er lidt sjovt, at de begge hedder noget med Life, men det er jo deres konceptagtigt, at de begge hedder noget med Life. Men hvis ikke lige, at jeg sidder og spiller herinde, så må mange smide Life, vi skal se mig ramme 70 likes, som jeg sagde i starten, det tror jeg godt på, at vi kan, ellers må mange skrive noget i kommentaren, hvilken server jeg spiller på, der er mange af jer, der skrev, at jeg spiller Power, at jeg ikke skulle købe rank herinde, jeg ved ikke lige hvorfor, men det kan godt være, at de lukker serveren, det ved jeg ikke, men jeg synes, det er sjovt, herinde i hvert fald, men der er mange af jer, der spiller på Power, det skal jeg ikke, I skal komme herinde på Raid Life, og så skal I spille med os, det synes jeg, vi skal, ellers er det faktisk rimelig, at man så smider det sidste video. Hej.